Hej og velkommen til JK8 Kysmød. Han kan ikke lide at dampe af. Og desværre for ham har jeg fundet hans lim. Så, ja, så. Og min pokerkridt. Ja, og min pokerbrikker og min kat. I Lego. Det jeg synes, skal se et rimelig damp billede lige om lidt. Ej, du kan lige lade være. Hvad grin? Gerne var grim. Han er grim. Det er desværre ikke, der går på min skole. Desværre. Ja, men om han er grim. Nej, han er sej. Klart. Ja, for helvede. Han er så sej, som man må grine. Jo, hvordan det er sådan. Hvis du bare siger... Jamen, det går den sikkert. Ikke. Nå, men jeg skal gå videre til et grimme billede. Jeg skal lige klø mig ud. Nå, advarsel. Dette billede kan føre død, grin til døden. Nå, det kan også føre til selvmord, fordi det er så grimt. Ja. Det kan føre til mareridt, som fører videre til selvmord. Efter 15 sekunder. Hvor forkert den anden. Kom. Prøv lige at finde. Nej, men han er stadig grim. Øj. I kan ikke rigtig se det, men han er grim. Han er totalt dampface. Jeg tager en rød knap. Han er totalt dampface. Jeg synes, jeg grimmer ud, når hun sætter på siden af. Nu har han lige en Lego-klods på min dims. Så nu kan jeg sætte den på min ting. Klemmer i øjet. Jeg skal så lige. Hvor lige har du taget lige? Den står der i. Så skal derfor jeg ikke kan finde min lim. Skal jeg samle en af dine ting på livstid? Ja. Okay. Vi skal lige bruge en anden ting til den der. Eller? Ja. Skal den samles på livstid? Det gør det bare. Jeg ved ikke, om du har sagt nej, eller ja, så. Ja, det er det, jeg mener. Okay. Nå, vores sponsorer er alting på deres. Det vil sige Conserves. Alting på Conserves og Pandaerne. Det er rent presset lort på deres. Det vil sige Conserves. Og Minecraft. Sådan lidt. Og samling af Lego fra livstiden. Napalmen bliver brugt op. Ja. Og så er jeg bare ikke nok til at samle en Lego-bil. Eller Lego-bil, det måske nok blive en hudlebil. Så jeg ikke lige købe. Aner ikke. Så man kan lige give. Jeg tror ikke, det var mig. Top secret. Det er rimelig svært at holde en telefon, når man skal spille Minecraft. Det bliver blive svært, det. Det er et program, der helt ikke, at det sidder nørder eller noget. Eller det gør jeg nok, men... Nå, jeg keder mig. Og da vi havde Viasat. Ej, da vi havde Viasat. Ja. Svensker. Det bryder mig heller ikke om den. Den her er svensker racist. PS, dø i helvede. Så. Okay, jeg dropper bare at spille Minecraft lige nu. Det er rimelig svært. Jeg kan ikke lide, når svensker og de her svensker til mellem. Svensker. Svensker, svenskersen. Svenske. Dadel. Jeg gør din dadel. Jeg har doodle på min nudel. Jeg havde din banjospillende dadel på. Doodle på min nudel. Ja, det lyder... Kom med noget, jeg kan... Jeg har ikke fedt noget. Jeg skal lige høre det doodle om på min nudel. Det er genialt. Jeg samler altså lige noget Lego på livstid. Indtil jeg skal lade det ad. Nej. Er det muligt? Det tror jeg ikke, du har lyst til. Nå, limen, den smitter af på Lego. Det ser klamt ud på Lego. Lad os prøve at finde en stor hvid plade og prøve alle mulige farvede Lego-klodser på.
Nå, hvad har vi, der kan napalmes? Og sådan en her sten er jo ikke god, medmindre den er 6. Nej, prøv lige at se. Vent lige. Vi skal lige sætte en klods i bunden, og så det lige... Så den klods i og sådan en lille tid. Ja, det er så der, det ikke render ud på YouTube. Jeg aner ikke, ellers ligger der en derude. Og så lukker vi den til, når den er grim. Sæt du ind til den? Ja. Nu er du leg. Okay. Skal den have lidt Jeg stikker lige en eller anden form for en Lego-plade, så den ikke vælter. Jeg kan ikke. Nej, nogen. Der ligger nogen dernede et eller andet sted. Endnu er fed igen. Okay, jeg skal lige finde den. Nå, der var en Lego-plade her. Det er den, der tager sig at slå mig med. Nå, ja. Mm. Nu er der ekstra napalm. Nå. Okay, vi skal lige bruge noget brændsel. Okay, napalm. Sådan lidt. Der er stadig motor i. Ja. Så der ikke går ild nede i den. Ikke at sætte tropper der, men nej. Hvad? Du ved det ikke lige. Så sætter du ild til den. Nå. Der skal brændsel i. Eller myggen den. Nej. Jeg kan ikke se noget. Og nu går den i lort. Stakker den eller? Det er jo de, der har sat ild til den. Ups. Det er stærkt noget af det, er det ikke? Jo. Nå, nu skal jeg. Ja, det er stærkt noget, eller ned igennem, eller? Ja. Nej. Det var lige der, alle For at ikke spilde hele tiden, mens det er, så vi gør det der, så pauser vi. Så, det tog og nu har det altså taget en halv time. Ja. Nu kan jeg ikke finde den Lego-klods. Det tog jeg op. Så tænder jeg altså hele tiden bold. Ja, den lugter også. Og jeg tager. Oj. Den løber. Ej, sådan noget annuleringspapir. For helvede. Burn it off. Annulere det. Annuleringspapir. Flammernes pokal. Hvor er den anden del af tønden? Der er mærkelige sten egentlig henne. Hvor er det? Der var smidt den. Kevin. Det er dig, der bruger. Ups. Jeg har ikke sendt mig på en. Hoboten. Nu laver vi altså en Hoboten. Skraldespand i far. Så var I det den. Mini Hobo. Den er ikke varm, ikke? Den smelter bare. Kevin. Det er stadig fint. Tror jeg nok. Jeg går bare ind i den her, så jeg koncentrerer dig om den her. Jeg får lige lidt væk til. Ja, du sidder og koncentrerer dig om den her. Og den her var fyldt med det. Okay, hvor dumt, Kevin. Det smelter ned. Nå, der er masser af brændsel nede i nu. Hvad så? Ja, det flyder sgu da med dem. Prøv lige at se noget i. Det er alt shine. Flammernes pokal. Nå, skal vi smelte det sammen på det. Hvor er det? Skal vi sætte ild til den her? Igen. Lad være med at proppe den der for tæt på igen. Den der, hvis det er. Den der napalm tilskud der. Der drøber den sgu. Den drøber sgu da lidt. Den skubber op, og der drøber. Så er det der. Det der kommer til at stinke. Den håber til der vind. Pas på, den drøber lige om lidt. Hvad skal vi lige sætte pas på? Skynd os. Hvad kan vi sætte pas? Den her.
Ja. Så var så godt. Så godt det stinker. Det stinker så meget, I kan lugte. Jeg tror, der er en, der er træt af din pop. Nå, nu skal det Jeg tror, der er en, der er træt af deres papegøje. Vi kan også lime den først. Godt. Så bagefter sætter vi ild til den. Så prøv at proppe den her på, mens der er ild i. Jeg holder den der i halen. Nu. Nej, hold det. Ja, roligt, du kan slå den. Brug den her. Og den der. Hvad? Perfekt succes. Tror vi. Jeg tror, der er en, der er træt af deres fugl. Og den kunne vist ikke være i. Hvad? Her er vores løbeklods sidder fast. Skal vi lige give den her fast på et eller andet? Afprøve den. Og så knækker den. What you like? Den sidder fast der. Nå, lad os lige den her fast til bunden af den der. Okay. Til bunden af den her. Til bunden af den her? Nej, til bunden af den der tynde ting. Hvor skal tynden sidde fast? Den skal jo sidde lige midt af den der knop dernede i. Tak. Det kan den godt. Nej. Kan den ikke? Der er en langt nok skaft. Så er den ikke defekt. Så er den ikke defekt, det må jeg sgu nok sige. Du sætter den sådan. Ja. Altså, den har jeg bare sat normalt på klodsen, så. Sådan der, ja, selvfølgelig. Kan den heller ikke det? Napalm på. Okay. Og det er napalm, fordi det er flydende og kan brænde. Og vi har altid allerede brugt 12 minutter på det her. Seriøst? Ja. 12 nu. I seje, hvis I gider at se det her. Vi kan ikke lægge den ind. Jo, 15. Nå ja, så må vi hellere stoppe. Nej, vi har stadig 1 minutter. 5 minutter. Sådan. Succes. Brænd den af med det samme. Bare så dit til den. Man skal være et større. Nu er det læge. Det gider ikke. Det er ikke klodsen, det er ikke klodsen, der er ikke. Det er ikke. Helvede. Gør noget. Og den er sort. Og sej. Den er sort. Gør noget. Så. Sæt noget vand. Noget vand. Noget vi ikke prøver igen. Jeg sætter den fast lige sådan her. Jeg brænder hernede og sætter den. Okay, skynd dig. Jeg pakker. En lille lag. Det er skam for, at jeg ikke kan se det så godt. Ja, fordi du har en hvid klods. Det der var normalt en hvid klods. Jeg går lige sådan her, kan du hvorfor? Så brænder den bedre. De varmer, når de gør sådan her. Så den lige sidder lidt bedre fast. Men jeg pauser og uploader. Nej, vi lugter det her jo. Gør vi ikke? Nej. Der er nok pauser sådan noget.